BELTFOOD creates the connection. BELTFOOD is the German-Danish network for the food industry. We create links between companies and other partners across the border between Denmark and Germany. One of the things that we can see is really working for the companies is participation at food fairs. It's a great way to do market research and a great opportunity for exposure. At an exhibition with BELTFOOD, you have ample opportunity to see what is happening in the market. Für die deutschen Hersteller ist es eine super Möglichkeit, die eigenen Produkte hier vor Ort zu testen, gucken, ob sie beim Konsumenten ankommen. Und man trifft alle Einkäufer und Verantwortlichen aus dem Handel direkt vor Ort. Vi har valgt at tage på messe med BELTFOOD, fordi det er en unik mulighed for os at være her sammen med andre. Vi har aldrig kommet afsted, hvis det skulle gøres alene, for det har været alt for stort planlægningsarbejde. Men ved at vi kan være med i et netværk, så er der nogen, der holder os i hånden, og vi kan gøre det, vi så er bedst til, det er at fortælle om vores produkter. Ja, auf jeden Fall. Das war wirklich eine gute Investition, auf diese Messe präsent zu sein, denn der dänische Markt ist bis dato für uns, bis auf ein oder zwei Kunden, aber wirklich kein sehr großer Markt gewesen. Und dank der Teilnahme an diese BELTFOOD glaube ich, dass wir heute, gestern und heute schon einige interessante potenzielle Kunden bekommen haben, die uns sicherlich, mit denen wir sicherlich in Kontakt kommen werden. Så vi har jo valgt at tage med på BELTFOOD, fordi det er en god mulighed for at blive eksponeret over for en hel masse af de kunder, som kunne være interesseret i vores produkter. Vi er fuldt ud tilfredse med de kontakter, det har været muligt at skabe indtil nu. At an exhibition with BELTFOOD, the companies can see trends and tendencies, but they may also find business partners for future cooperation in their own or neighboring country. Men når man kommer på sådan en messe her, så kan man jo lære og lytte. Så må vi jo tage et skridt ad gangen. Og nu har det første skridt for os været at komme med vores produkter her. Jeg har kun den erfaring, at jeg har nogle rigtig gode venner nede i Tyskland. Og de er fuldstændig tosset med vores laks. Das war schon einige Einkäufer vom Handel hierher präsent und viele, natürlich viele Großhändler und Fischhändler in und um Dänemark. Und derfor så synes jeg, at der kunne godt nok være et incitament til at begynde at handle med tyskere, fordi de kan rigtig godt lide fisk, de ved, hvordan det skal være. Aber alleine die Tatsache, dass so viele Menschen hier rumlaufen und wir denen mal die Möglichkeit geben, unsere Ware zu verkosten, ist schon für uns auch ein Zugewinn, weil Messe ist nicht immer sofort Verkauf. Es ist auch meistens so, im Kontakte und Fans gewinnen, die auch wiederum nicht nur in Deutschland, nicht nur in Dänemark, auch in Deutschland und sonst wo noch unterwegs sind, auch unsere Produkte, falls sie dort sehen, auch mit Freude auch wieder kaufen. Also dieser Carry-Over-Effekt wollen wir auch durch das Präsent erzeugen. Jamen, for at få succes på det marked mellem Danmark og Tyskland, der tror jeg, altså det er jo lige så vigtigt som i Danmark med, at man følger sine kunder op, og man laver noget tysk materiale. Altså man skal ligesom opføre sig på samme måde, som hvis man havde været lokal egentlig. Man skal virkelig sige, at der er nogle andre kulturelle barrierer. Måske der er en anden måde, man gør tingene på. Og det er vigtigt, at vi er forberedt på det, når det er, vi tager afsted. Den dänische Kunde scheint wirklich auch so ein ehrlicher Kunde zu sein, der auch schätzen kann, was man hat und der auch ehrliche Meinung und Interesse auch hat. Ich glaube schon, dass man mit Dänemark so sehr intensive und ehrliche Geschäftsbeziehungen aufbauen kann. As the German-Danish network for the food industry, we at BELTFOOD create relations between Denmark and Germany. Når man bygger en bro, så skaber man vækst på begge sider af broen. BELTFOOD creates a connection.